Hvad vil du så gerne have en duel, ikke? Det er sjovt, der er mange kills på det, man kan bare bounce rundt. Ej, det er sjovt, det sådan går fra at blive det dårligste til nærmest noget af det bedste. Ja. Der er ingen, der gider at lade en loot lag, men den må jeg aldrig gider at lade en loot lag. Ja, alle går også lade. Ja, også dig. Ej, det var sjovt. Der er mange i Paradise. Du ser dem, eller hvad? Men Nå, jeg ser dem. Det er tydeligvis, at vi finder en heavy, eller bare noget bedre end en grøn. Oh shit, jeg dør. Der er en bot, der godt kan ramme, eller så har han bare default. Så er fake. Jeg har ingenting til at forsvare mig. Jeg har ikke noget gode, jeg har ikke noget gode. Og der. Jeg er død dog. Så. Jeg tror, jeg døde sådan ret meget der. Jeg sender hjælp. Kom her. Der er tre. Jeg er søgt væk, så jeg kan ikke lige komme ind. Åh shit, jeg kan ikke. Man kan ikke skifte med double barrels. Jeg er ikke granater mere. Du vil ikke nagt ham. Nå, de nåede at nagt ham. Grises. Gris. Far. Det værste er, at man kan ikke sådan skifte sig. Det var fuldtidsbots alle sammen. Ja, yeah, men kan jeg lige ved at dræbe en, så er der en, der kildstiler mig. Det var mig. Eller det ved jeg ikke. Ja. Jeg kildstiler. Det tog mig. Nå, men altså, da jeg lavede min YouTube-kanal, det var da Minecraft, det faktisk var kendt. Jeg kan ikke huske min adgangskode med. Det kan jeg heller ikke, eller det fordi min var uden mail, så jeg tror jeg brugte en eller anden mail, som jeg bare lavede ind under Yahoo eller sådan noget. Og selvom du synes det er lort at spille, Carl, har du brugt 1000 kroner på det. Ja, det er på range spiller, jeg bliver lige skudt til. Men jeg er også sjovt, det er. Hvad koster det overhovedet? Hvad koster det? 180 nu. Så jeg har brugt 150 kroner på det. I ved godt, den der cirkel... Der er nogen her, Uden taber, må jeg få ham så? Ikke sige den cirkel, du er inde i. Jamen, det er fuldtidsspot. For alle pengene. Hvorfor er det kun jer, der kommer mod folk? Og når I kommer mod dem, så kan de ikke ramme en skid. Nej, fucking killstealer igen. Jeg er ikke utrolig mere. Han sker dog. Jeg skal gøre alt for meget. Se det som, at vi redder dig for ikke at dø. Ah, okay, det er det. Jeg kan ikke se selv. Jeg er 0 kills. Vi er kills i dem her. Okay, ja, du må godt lige få et. Hvis vi møder totalt nu, så skal jeg... Ja, jeg kan godt bruge noget healing. Jeg skal gøre dem over 100. Altså sådan som mig. Alle 20 ned, og så skal jeg være med 46. Er der nogen, der har healing til mig? Jeg har minus og bandager. Jeg vil gerne bandager. Ja, der er nogen bagved op. T-bus. Jeg har en bouncer, vi kan bare bounce op og ned her og se om der er nogen. Det er on the way. Der er nogen her, der er bots for alle pengene. Får ikke lade mig få en af dem, får ikke lade mig try out. Please. Det er ikke muligt. Hvad fanden laver jeg? Far, jeg blev ramt af klinger, hvad fanden, jeg er så heldig altid. Vi dør. Jeg er nok en. Jeg er nok også en. Trollsen vil være død. Jeg bliver nok finished. Nej, skal ikke blive finished. Wow, shit. Fuck, hvor vi venter. De prøver at smøre væk. Fuck. Bare hold den ind nu. De stod lige på shotgun i stedet for arken. Bare skynd dig for ikke. Se, hvis de gør det. Fuck, du tager en snorne. Der er en glitch. Men var der ikke nogen? Jeg tror det er nogen. Der var nogen, jo. Det er sidste død til trappen. Nå. Så der er en trap et eller andet sted. Fuck, hvor er det irriterende. Nej, der er sgu en. Det er der, jeg siger. Ja. Hej ham. Der er flere. Der er en, der prøver at flygte. Endelig fik jeg et fucking kill. Der er flere, Karl. Der er flere. Jeg bliver lige nødt til at tage bandage. Jeg skulle ikke lige have rush om så hurtigt. Bandage. Jeg spiller på
forfærdeligt lige nu. Jeg kommer. Det gør jeg da også. Jeg bliver totalt voldtaget. Jeg kommer. Nok en. Jeg healer lige, der var en, jeg skød totalt low. Jeg har legit ingen kills. Bare han er her. Sidste dem her. Der er to, der er to. Jeg skrædder ham for sådan noget. Jeg skrædder ham for sådan noget med 2 eller sådan noget. Jeg når ikke at få kills. 15 kills. Jeg når ikke at få kills. Den her gang så har jeg ikke tænkt mig at dø. Er du dum, der er KD boost nu? Den her gang så er jeg faktisk